Så, hej dreng. Jeg har selvfølgelig lovet jer en lille montagevideo af hvordan jeg monterer sejlnumrene på sejlet. Og det prøvede jeg selvfølgelig, og det blev bare noget død. Jeg var ikke så god til at styre min telefon og prøve, og sådan skal vi arbejde med det her på sejlene. Så det jeg gør er, jeg vil gøre det, jeg har gjort det færdigt ude indenfor, og det ser godt ud. Så det jeg vil gøre er for at vise jer her på bordet, hvordan vi skal forestille jer det, jeg sejler ligger på gulvet. Så inden vi starter, skal vi lige snakke om, hvad for en sejl vi skal bruge til det her. Under fiskelig reglerne, så er max tilladt sejl til mini race, altså go-kart, er 5,5 kvadratmeter. Så hvis I har det sejl, 5,5, så skal I bruge det til at montere jeres nummer på, fordi det er det sejl, som bliver brugt til løb. Selvfølgelig findes det 3,5 og 4,5 og endnu større, som man kan bruge til træning og undervisning af unge mennesker, når vi skal holde kurser til vores medlemmer. Så bruger vi selvfølgelig de sejl til vindforholdene, altså det vil sige ved stormvejr, så kan vi 3,5 og så kan vi op ad, så når vinden falder. Men fiskene de kan jo udelukkende 5,5, fordi det er ingen, der giver møde op til løb med et mindre sejl. Hvis de har sådan gør med 5,5, så I skal bruge 5,5, vil jeg i hvert fald stærkt anbefale, men I må gerne kan man mindre sejl, hvis I vil. Men så når I kommer til et fiskeløb, så bliver I outclassed, simpelthen fordi han kommer med 5,5 meter sejl. Så det I skal bruge er selvfølgelig, jeg har handlingsnummer her, det er 700, tomstok, malertape. Vigtigt, I skal ikke bruge gaffertape eller pansertape, eller hvad det nu hedder. Det er plastik belagte tape. Det har sådan noget lim på bagsiden, som du aldrig får dit sejl igen. Det ser grimt ud, så malertape. Det er lige så fint til at tegne på, det skal vi gøre om lidt, og det er lige så fint til at hive af igen bagefter. Så skal jeg lige forklare jer lidt. Vi lægger sejl på stuegulvet. Helst ind i stuen, hvor det er stuetemperatur, hvor nogle af os ligger på stuetemperatur, fissen i sådan en hoved i bøger, whatever. Så sidder vi med det. Så skal I selvfølgelig bruge sprit til at gøre sejlrigt. Og hvis I ikke ved, hvad sprit er, så kan I fortælle mig, hvilken på en I kommer fra. Hvis I ikke har sprit derhjemme, så tager I ned til Netto, eller til Rema 1000, eller til Løb, eller Brugsen, whatever. Så står der plads ved indgang. Dem hugger I bare, og så tager I hjem og gør sejlring, og så afleverer I hjem. Nej, det sejl. Men sprit, I må for god skyld ikke bruge acetone eller rensebenzin. Det ødelægger simpelthen jeres sejl, og jeg mener det, så er sejl ødelagt. Acetone, det går i forbindelse med mejler, som er sejlet betrukket af, og det, så er sejl bare i stykker. Det smuldrer op ligesom sådan noget, ja, ligesom huden er ved at falde af efter en solbrand. Så lad være med at bruge acetoner. Det er bare galt. Så er sejl ødelagt. Så, når jeg har sagt det, vi skal bruge sprit. Husholdningssprit, håndrensersprit, det er en uden parfumesprit. Og så kan vi sejle ring, og så tørre det af bagefter med en ringfil. Så skal I montere et stykke tape på sejlet. Jeg har monteret den midt på. Det er den, der er støttet ind. Hvor I placerer sejlen er fuldstændig op til jer. I må gerne højere op i sejlet. I må gerne hernede for sejlet. Altså det er op til jer. Det burde være plads til nummer for oven og nummer for neden. Så husk at lægge sejlet ned med styrbordsside opad. Sejlsokken. Det er styrbord. Hvis den ligger over til højre, så lægger I med styrbordsside opad. Den her stykke tape skal forestille at nu placeret på min sejl. Det gør I selvfølgelig fuld bredden af sejlet. Så laver I en klar oplægning af jeres nummer. Her har vi 700. Sådan. Under kanten af nummerne, eller D1 700, skal ligge op til øverkanten af sejlet. Vi tager jeres tomstok, så starter vi med det. Lad være med at pille hele bakken af sådan en klistermærke her. Det er en klister for et godt år. Hvis I gør det, så er I virkelig
Ja, altså men jeg er altså rigtig rolig hånd, men I kan ødelægge den her klistermærke. Hvis den kun er røg en anden noget, så er det bare skidt. Så det I gør, I piller simpelthen bakken ned til omkring her, og så folder I det over. Ja, herude på vores side. Så lægger I selvfølgelig det op til den her maletag, og så lægger I den ned. Og så lige så stille og roligt trækker I bakken af ind under den. Og så kan I med håndfladen lige så stille og roligt, så kan I tømme tuden bagefter og gøre det rigtig godt plads. Det er vigtigt, I laver det der tøroplægning. Det vil så sige, at I ved, at det er plads på hele bredden til det der 700. I kan, hvis I har en punktstok og en. Så laver I en startstreg herude efter tøroplægningen, hvor I ved, at det skal starte. Så når det er klistret på, som den er nu, så tager I jeres tomstok, og så kører en streg. Se, I kan se, den er lidt skæv her i bagen. Se, I kører faktisk lidt skæv der. Og så sætter I bare en streg af her på tape. Fra den her tape streg, eller streg tape, så kan I 4,5 cm, og så sætter I en streg af på tape. Sivet skal selvfølgelig nu montere under kanten, og sivet hernede. Den skal begynde der ved den der streg af, som jeg har sat af ved siden 4,5 cm. Sammen igen, så folder I lidt af bakken over, sæt 20-tallet op, og sørg for den følge hernede i kanten, følge tapen. Hvis I kommer til at lægge den lidt forkert og hurtigt nok, så kan I løfte den op igen. Lad være med at bruge tryk eller køre på med fingrene, indtil I er 100% sikker på, at den sætter der, hvor den skal. Lige så stille og roligt, kommentere bakken til at tale af. 7-0-tallet. Nu flytter jeg lidt over, så I kan se det her. Nu har vi jo 7, og så nu skal vi i gang med et 0-tal eller 4, whatever tal det er. I bruger bare bagkanten af 7-tallet heroppe, så måler I 4,5 cm. Og så skal I selvfølgelig transfere ned til det stykke papir her. 4,5 cm. Og så skal nød bare flugte med bagkanten. Så kan I starte fra 0 og så videre til 0. Så når I har så monteret styrbordssæde, og sejlsorten ligger herovre, så vender I bare sejlet om. Og så skal I selvfølgelig læse kun næste her baglæns. Så starter I forfra igen under streg. Altså hernede. Fra venstre over til højre, så I kan læse det. D, 7, 7, 0. Så kommer det selvfølgelig til at se. Sådan noget. Sådan noget. Jeg har nu lavet den færdig ude i haven, den ligger ude på græsplænen. Nu har jeg taget et billede af det. Så som sagt, jeg kunne ikke finde ud af det med min mobiltelefon og montere det her. Så, nummer, maletræ, 50 mm, en tomstok og en kugelpen. Jeg poster lige nogle billeder, som jeg tager op på WhatsApp-gruppen af det færdige resultat. Så god fornøjelse med det. Tag en god tid. Husk at gøre sejlringen sprit. Husk at tage efter, at den er opvarmet i stuen. Når kæresten ud, send en uge og handle, så kan I bare gøre det her. Det tager sikkert godt 10 timer, hvis man gør det ordentligt. Og så, når I er færdige med det, så kan I bare lægge den af sejlet. Så skal nummer gerne stå helt alene. Hvis I har en mejlersejl, jeg tror det er blowcards, jeg ved det ikke, vi kalder det, nu skal jeg ikke bringe min trekant, men deres mejler er måske ikke gennemsigtige nok, så når du vender sejlet om, at du kan se den her tape, så må du bare sætte et nyt stykke tape i samme højde som den anden side. Så lad være med at sådan ikke sige noget. Så skal I bare trække tapen lidt længere både ude i sejlet der, så når I vender den om, så kan I selvfølgelig lægge et nyt stykke tape op, så det passer, og så begynder I at lægge styr af bagsiden under den her stykke tape. Så, god fornøjelse, drenge. Jeg laver lige nogle billeder, sætter den op på WhatsApp, og så håber det løb. Hvis ikke, så skal I komme kørende til mig. Morgen.